Okay. Kom for helvede, dem skulle jeg da have afleveret til Lux. Kås, kan du lige tage den her aflevering til Lux? Jeg har glemt at give den til ham. Ja, yeah, baby! Lux! Lux! LB 1921, årets junior. 1991, Henrik Sørens. Magnus! Nå? Kikkenborg siger, at du har min Silkeborg-trøje. Hvor er den? Vaskerummet. Jamen, jeg har kigget overalt. Hvor er den? Jamen, jeg synes, den lugtede lidt, så jeg smed den i vaskemaskinen. Nej! Se nu, hvad du har lavet, din odder! Den er meget fed!